3, 2, 1, bam! Så kommer der bare en anvil ned. Og lol, den dropte alle sammen på én gang. What? Det vidste jeg slet ikke, at den kunne. Sådan en anvil, der drej... Wow, okay. Hej allesammen og rigtig alle velkommen til endnu en ny video. I dag så står vi inde i endnu et redstone map. Og det her med redstone map, det er, som I nok kan gætte, så er det lavet af Euclides. Og der er rigtig mange, der spørger mig sådan, hvorfor at jeg kun laver de her videoer. Og det er simpelthen fordi, jeg synes, de er så sjove, alle de her videoer. Eller, ja, videoerne, det bliver også meget sjove, eller det ved jeg ikke, det bedømmer I jo selvfølgelig. Men i hvert fald, jeg synes, de her maps her, de er mega sjove, og de er sådan mega spændende. Og sådan, jeg ved det ikke, altså jeg synes bare nogle gange, at det er lidt sjovere at sådan undersøge andres maps i stedet for kun at spille på ens egen server, fordi at jeg plejede normalt kun at spille på Daylife i mine videoer, eller det var sådan, jeg havde en periode, hvor jeg spillede rigtig, rigtig meget på Daylife, men jeg har faktisk begyndt at spille rigtig, rigtig mange maps, og det er simpelthen fordi, at jeg synes, det er spændende også at spille sådan på andre ting, end hvad man selv ligesom har skabt, så jeg synes, det er sjovt at se nogle af de andre ting, som for eksempel sådan nogle maps her, og i hvert fald så er jeg sådan rimelig fascineret af det her redstone noget i øjeblikket, så ja, det er sådan derfor, at jeg laver det, men i hvert fald, vi kigger på et redstone map af Euclides, der vil være link til ham nede i beskrivelsen, og skal vi ikke prøve at se, om den her redstone video, den kan ramme 1500 likes, det kunne være mega fedt, hvis den kunne det, så hvis du godt vil se flere af de her videoer, så skynd dig ned og tryk på like, ja, i hvert fald skynd dig ned og tryk på like-knappen, og så også lige husk at subscribe, fordi hvis du subscriber, så, eller du skal også lige trykke klokken på, sådan, ja, du skal lige trykke på klokken også, men i hvert fald, hvis du subscriber, hvis du trykker på klokken, så kan du have chancen for at blive dagens subscriber, og hvis du ikke ved, hvad det er, så er det simpelthen bare det er faktisk ikke en tilfældig subscriber mere, jeg har nævet det en lille smule om, fordi før i tiden, der har jeg altid fundet en tilfældig subscriber, og det kunne simpelthen være enten en... Sådan en, der var inaktiv, en, der aldrig nogensinde har set mine videoer. Eller det kunne være en, der så mine videoer hver dag. Men det var i hvert fald tilfældigt. Men jeg har lavet det en lille smule om, så nu er det simpelthen kun aktive subscribers. Så det vil altså sige, at hvis du går ned og skriver en kommentar, og hvis du har slået klokken til, og hvis du liker mine videoer, så kan det altså være dig, der er heldig at blive dagens subscriber. Så skynd dig at gøre alle de ting. Og ja, så kan du simpelthen have chancen for at komme op på skærmen. Ligesom Susi, som der har skrevet, tror jeg var hurtig, super fed video. Ja, du var i hvert fald rigtig, rigtig hurtig inden at skrive en kommentar. Og det er super, super fedt, at du synes, du er en god video. Så tusind tak. I hvert fald, hvis du gerne vil være ligesom Susi, altså dagens subscriber, så skal du simpelthen bare subscribe og trykke på klokken og skrive en kommentar, hver gang jeg lægger en video op. Eller, ja, du behøver ikke skrive en hver gang, men i hvert fald, skriv nogle kommentarer og sådan lidt af hvert, og se mine videoer, og det er egentlig bare det, det kræver. Så i hvert fald, hvis du er sådan en trofast fan, som man kan kalde det, så har du i hvert fald gjort det hele, og det vil i hvert fald betyde rigtig, rigtig meget, hvis du kunne tænke dig at gøre det. Men jeg tænker, at vi skal i gang med det her map her, som I kan se, der står Euclides heroppe, og jeg ved faktisk ikke helt, I har nok læst det på titlen, det her map, det er sådan 20 måder at dræbe en creeper på, eller sådan 20 sjove måder, eller sådan 20 mærkelige måder, eller 20 vilde måder, eller et eller andet, sådan, fordi jeg tror nemlig, at nogle af de her måder at dræbe creepersne på, de er en lille smule mærkelige, og der er en zombie. Men jeg tror i hvert fald, de er en lille smule sådan mærkelige og kreative og sådan lidt. Så jeg tror, det bliver meget sjovt. Men jeg ved ikke helt, hvor det er, vi skal hen lige nu. Jeg tror måske... jeg tror, vi skal herned. I hvert fald, skal vi ikke lige prøve at se alt det her, der er bygget egentlig, inden vi lige hurtigt går derned. Det vil jeg gerne lige vise. Prøv at se, der er bygget sådan en kæmpe radar der. Og der er sådan... Altså, det ligner sådan en kæmpe laboratorium, det her. Det er ret cool, faktisk. Der er også noget herover, jeg aner ikke lige, hvad det er. Det har jeg ikke lige kigget på. Det må vel bare være sådan en indendørs skov. Nej, det ligner sådan træ. Nej, det er en masse træer. Det er en indendørs skov. Okay, men der er i hvert fald en masse seje ting og så videre. Man kan også komme herop. Ja, okay, men det er i hvert fald ikke det, vi skal kigge på i den her video her. Vi må hellere løbe ned til creepersne, inden I bliver alt for sure over, at videoen ikke handler om det. Så vi skynder os ned til creepersne, og så må vi se, hvad det er, der dog gemmer sig her. One creeper og 20 creeper. Så vi kan vælge, hvor mange creeper vi vil dræbe på én gang. Okay. Så gul det er 1, grøn det er 20, og orange det er 35. Så, men hvad, hvorfor er den rød? Nå, vi kan simpelthen ikke vælge 35 her. Okay, så det er 1, det er 20, og det er kill, og så er det reset. Okay, så hvis vi starter med 1, og så skal vi prøve at se, hvordan det er, den bliver dræbt her. Nå, det er simpelthen bare pil, så der kommer pil ind fra siderne. Men det kommer kun fra den ene side, tror jeg. Nej, det burde komme fra alle siderne. Jo, det kommer også fra alle siderne, gør det ikke? Nej, jeg tror, det bugger en lille smule med mig. Den blev i hvert fald nakket der. Der kommer ikke fra den der. Nå, det er lidt mærkeligt. Kan vi slukke for den igen? Nej, vi resetter, tror jeg. Wow! Stop! Okay, ikke kill alligevel. Stop med at skyde! Okay. Så, vi kan simpelthen dræbe
20 creeper med de her, men det går jo en lille smule langsomt, hvis vi dræber dem på den måde. Hov, det var den. Ja, det var den der knap. I hvert fald, det går nok en lille smule langsomt, tror jeg. Så hvis vi gerne vil dræbe dem hurtigt, så er det bare den der knap. Så bliver de nakket hurtigt. Det gør de ikke rigtigt. Det kan være, vi kan slukke for den der først. Ja, det bliver i hvert fald nakket på et eller andet tidspunkt, ikke? Men indtil da, så tror jeg egentlig bare, vi lader dem stå, fordi det virker ikke helt det der reset der. I hvert fald, vi har noget her, hvor der er en, og der er to, og der er kill. Så vi prøver, eller ikke to, der er 20 hedder det. Vi prøver med en først, og så ser vi, hvordan det fungerer det her. Åh, så kommer der bare lava. Okay, så der er i hvert fald en måde at dræbe en creeper på der. Nu bliver den så brændt ihjel. Okay. Og den kan også gå rundt nu. Nå, så døde den. Skal vi lige prøve med 20 her? Det kommer nok til at se meget sjovt ud. Sådan der. De falder ud over det hele. Så det her, det er i hvert fald sådan nummer 2 måde at dræbe 20 creepers på. Det er faktisk meget sjovt, det der. Det er bare lava jo. Åh, hvad er det her? Er det sådan en der er blokeret eller sådan noget? Jeg tror ikke rigtigt, der er. Ja, der er nogle af dem, hvor de ikke virker måske. Så vent, der er 1, der er 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nå, og så er der også nedad her. Okay, men hvad? Ja, okay, der er i hvert fald masser af måder at dræbe en creeper på. Så, det bliver rigtig spændende. Lad os prøve at se. Okay, så nu har vi taget den der og den der, så lad os tage den her. Okay, vi starter med en, og så ser vi, hvordan man kan dræbe den der. Oj. Lol, så kommer der bare en anvil ned. Åh, lad os se, hvordan det ser ud med 20 creepers. Og så en anvil. Er I klar? 3, 2, 1, bam! Så kommer der bare en anvil ned. Og, lol, den dræbte alle sammen på én gang. What, det vidste slet ikke, at den kunne. Sådan en anvil, der drej. Wow, okay, cool. Ej, hvor nice. Okay, lad os se her. Hvad er det her så? Det er bare kaktusser. Okay, det kommer til at være en langsom og pinefuld død, det her. Den gør nok lidt ondt. Au, den. Jeg gad ikke at være dig. Det gad jeg virkelig ikke. Det tror jeg ikke rigtigt, der er nogen, der vil lige nu. Sådan, det var lidt smertefuldt, tror jeg. Men det er fint nok. Det er jo bare en creeper. Den skal alligevel bare springe i luften en eller anden dag. LOL! Okay. Ja, men det er altså også en lidt ulækkert måde at dø på, hvis det var i virkeligheden. Heldigvis så er du ikke virkelig vel, creeper. Du er ikke ægte, er du? Det tror jeg da ikke, den er. Du er ikke ægte, vel? Nej, det er den ikke. Men nu drukner den i hvert fald, så kan den lære det. Okay. Nu må vi lige se. Lige nu, så observerer vi en creeper, der er ved at drukne. Så, yes. Og så drukner den simpelthen. Bum! Så kan vi lige slukke for det vand igen. Okay, lad os se den næste. Hvad er det her? Der er en creeper. Og bum! Lol! Så bliver det jo til sådan en charge creeper. Det dør de jo ikke af, gør de? Eller hvad gør de? Jo, det døde de faktisk af. Åh, skal vi prøve at lave 20 af dem? Åh, nu brænder de jo. Hov. Okay, der var... Var der 20 der? Jeg tror, der var lidt mere måske. Nå, whatever. Bum! Lol, de dør alle sammen. Nå, det er måske på grund af den der ild, der er. Hov. Okay, jeg tror, der er spøgelser her. Jeg har altså ikke trykket på den der. Okay. Okay, lad os prøve at se, hvad det her det er. Der er en creeper, og bum. Nå, er det bare healing potions? Nej, det må bare være damage potions. Kan man ikke? Nå, sådan der. Okay, lad os prøve at se, hvordan det ser ud med 20 creepers. Det tror jeg kommer til at se meget sjovt ud. Ja, okay, de døde bare alle sammen på samme tid. Hov. Er der ikke flere potions deri? Nå, ja, okay. Fair nok. lad os se. Der er en her. Lad os prøve. Hov, hvad er det? Kill. LOL, kan I huske den? Den var der også, da vi skulle lave den der 10 måder at dræbe en zombie på, tror jeg, det var den hed. Eller sådan noget. Jeg er ikke helt sikker. Men jeg synes i hvert fald, den her den er mega sjov. Den er grineren, den her. Åh, jeg elsker den her. Og så dør de bare af det. Oh my god. Okay, lad os prøve at tage til venstre først, fordi at... Ja, det ved jeg ikke. Hvorfor tager vi til venstre først? Ja, jeg er venstrehåndet, så derfor så tager vi til venstre først. Og nu er der sikkert mange af jer, der skriver, er du venstrehåndet? What? Ja, det er jeg. så er den ikke rigtig længere. Men lad os prøve at se. En creeper, og bum. Lol, så bliver den bare nakket af det her is her. Vi kan slet ikke se den, men vi kan høre den. Vi kan høre den dø. Det er slet ikke ulækkert. Sådan der. Okay. Så blev den frosset ihjel simpelthen. Det er jo også en måde at dræbe en creeper på. Lad os prøve at se, hvad er det her? Bum. Lol. What? Jeg ved slet ikke engang, hvad det der det er, men det er rimelig cool. Try again until witches fight between them. What? Hvad? Witches? Nå, try again. Så prøver vi bare igen. Oh! Så er der witches. Lol. Lol, hvad? Hvad er det der?
Wow! What? LOL! De dræber creeperen! Der er simpelthen sådan en witchkamp mod creepersne. Eller mod... witchkamp mod creeperen. Fordi der kun er en. Jeg ved ikke helt om det er meningen at de skal dø, de der witches der, fordi jeg tror de har ramt sig selv. Jeg håber lidt at creeperen den dør, fordi det er jo sådan lidt meningen, er det ikke? Skal vi prøve at trykke på den igen så? Vi prøver igen. Boom! Hov, nej, hallo? Vi prøver igen, sådan der. Okay. Øj, lol. Okay, okay, okay. Kom så, kom så. Nu kommer de der op, og så burde de angribe den. Ja. Ja, okay, kom så. Den døde, yes. Sådan der, endelig. Okay, vi dræber lige dem der. Boom, okay, super. Så de der, creeperen døde simpelthen af witches. Okay, hvad er det her? Er det sådan en flagermus eller sådan noget? Nej, det er spiders. Wow, okay. Jeg vidste, hvorfor angriber den creeperen? What? Det forstår jeg ikke helt. Jeg tror, der var flere spiders, der døde der end creepers, men okay. Mangler der ikke en blok der? Vi sætter den lige. Sådan der. Okay, lad os se, hvad er den næste? Hvad er den næste? Hvad er det her? Hvad tror jeg, der kommer ud herfra? Boom. LOL. Okay, så den blev simpelthen lige nakket rimelig hårdt der. Fair nok. Det er, yes sir. Lad os se, hvad er den næste? Der er en creeper, og der er en slime block, og det kan kun gå godt der. Oh my god, så blev den bare skudt op i luften. Lad os lige se, hvordan det ser ud med 20. Bum. Så falder de ned. Og så dør de alle sammen af fall damage. Wow. Okay, det griner nok. Hvad er den næste her? Bum. Lol, så bliver den bare mast. Lol, det griner lad. Det er sjovt det der. Så bliver den bare mast mellem to blocks. Og så når den er færdig, så burde de meget gerne gå tilbage, tror jeg. Ja, sådan der. Den blev simpelthen mast. Øj, de går nok ikke tilbage. Vi skal nok selv trykke på den. Ja, okay. Well, den blev i hvert fald mast. Hvad er der hernede? Er der flere? Hvor mange måder er der lige at dræbe en zombie? Eller ikke en zombie, en creeper på? Vi har den orange knap nu. Og hvad var den? Hvad var den blå? Vent, hvad? Okay, vi prøver lige med 35 så. Og hvad er det her? Er det bare lys, eller hvad er det? Lad os prøve at sige kill. What? Okay. Der var den var ret vild den der. Jeg tror det var sådan det er selvfølgelig er det en boss, men jeg tror det var sådan en boss af alle de her, altså jeg ved ikke hvad man kan kalde det. Sådan en sindssyg finale måde at dræbe den på. I don't know. Jeg ved ikke lige hvad man kan kalde det. Men det var ret cool. Det var ret cool sådan lige at dræbe en creeper med en wither. Eller det var så 35 creepers. Okay, hvad er det her? Der er noget... Er det TNT? Jeg gætter på, at det er TNT. Sådan uden at have set det, så gætter jeg på, at det er TNT. I og med, at det er rød og gul. Sådan der. Eller hvad? Nej, det var det ikke. Nej, det var ikke TNT. Okay, den bliver simpelthen bare nakket af sand. Ej, der må da være en måde at dræbe den på med TNT. Tror jeg ikke det? Tror jeg det der er TNT? Det håber jeg da. Jeg håber, der er en med TNT. Det må der næsten være. Okay, så der var i hvert fald sådan sanddøden. Den lyder ikke så rar. Lad os se. Hvad er det her? Er det TNT? Okay, det var faktisk TNT. GG. Øj, det rimede. Nå, bum. Så blev den nakket. Nice. Lad os se, hvad er det næste her? Der kan man kun tage en af gangen. Nå. What? Hvad er det for en lyd? Nej. Hvad sker der her? LOL. Det må være en shulkerbox, der er sådan kommet ud. Er det ikke det? Jo, det er en shulkerbox, og så skyder den sådan en der på den. Vi skal lige have en mere. Den skal dø af det jo. Så bum, så flyver den op i luften, og så burde den falde ned på et eller andet tidspunkt. Og så en eller anden dag, så dør den vel af det, tror jeg. Den flyver bare hele vejen op. Bum, der døde den. Okay, så efter to gange, så døde den simpelthen. Fair nok. Og det her, det er nok endnu en af de der finaler der. Så lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi bare tager en, og så tager vi kill. What? Ej! LOL, så løber den væk, og så løber den over i lava. Ej, det er jo genialt. De løber alle sammen væk fra ocelotten, fordi de er bange for katte. Og de løber alle sammen ned i lava. Hvor er det genialt lavet egentlig. Wow. Oh my god. Den står bare der og ser så nuttet ud. Og så har den lige dræbt sådan... Det er så 35 plus 1. Så det er 36 creepers, har den bare lige dræbt på sådan 1 minut.
Og den står bare der. Miau. Ej, det griner nok. Det griner nok. Men jeg tror faktisk ikke, der var flere. Jeg tror, det var de to finaler. Og så tror jeg, at det var 20 mod. Skal vi lige til efter? Skal vi lige det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, der var 7 der og 8. Og så er der 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tror jeg, der er hernede. Ja, der er i hvert fald en 16 der. Og så, hvad har vi mere herovre? Så der var 16, og der var 17, 18, 19, 20. Der var simpelthen 20 forskellige måder at dræbe en creeper på i Minecraft. Og det er sådan, der, ja, hvad kan man sige? Selvfølgelig så er det ikke de mest normale måder at dræbe en creeper på. Det var sådan nogle lidt anderledes måder, og sådan lidt sjove måder. Så det var meget sjovt, synes jeg i hvert fald. Og jeg håber selvfølgelig, at I har nydt videoen, og at I vil se flere af mine videoer. I hvert fald, I kan subscribe ned på den røde knap. Og så kan I trykke på klokken, fordi så går I ikke glip af noget. Og ja, så husk at smide et like, hvis I vil se flere redstone videoer. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!